Kapitel 5. Næste morgen sneg Lisa sig ud af huset, inden hverken hamsterne eller mormor var vågnet. Hun var nødt til at finde et større dyr at tale med. Lidt efter fik hun øje på naboens hund, som lå og sov. Lisa havde ingen anelse om, hvordan man talte dyresprog med sovende hunde. Det bedste var nok ikke at tale så højt i begyndelsen. Hun ville jo helst ikke forstyrre for meget. Forsigtigt kryb hun frem og viskede, "Godmorgen, sovetryne." Men da hunden ikke reagerede, var Lisa tvunget til at tale højere. Og da den fortsat intet hørte, hævede hun stemmen endnu mere. "Jeg sagde, godmorgen, syvsover!" Uden den mindste advarsel fløj hunden op og angreb hende. Lisa kastede sig baglæns, og havde det ikke været for lænken, som holdt den fast, havde den sikkert ædt hende lige på stedet. Noget var gået galt. Spørgsmålet var bare, hvad? Længst nede i kapitlet om dyresprog fik Lisa en forklaring. Advarsel. Vælg din samarbejdspartner med om hu, især i begyndelsen. Tal kun med dyr, som du ved er søde. Følgende dyr bør undgås. 1. Grådige krokodiller. 2. Harmdirrende klapperslanger. 3. Morgentrætte vagthunde. Især vigtigt, hvis det er din nabos hund, og det er en rottweiler. Jeg burde måske have læst hele kapitlet, inden jeg gik ud, tænkte Lisa. Eftersom Lisa ikke kunne finde noget andet dyr at snakke med, fortsatte hun i stedet med flyvetræningen. Det burde jo være lettere, hvis jeg starter højere oppe, ligesom fuglene, tænkte Lisa. Hun klatrede op på mormors gamle brændeskur og talte til 3. 1, 2, 3. Og så kastede hun sig ud. Hun tømte lungerne for alt tung luft og baskede alt, hvad hun kunne med armene. Lisa landede i buskene med et kæmpe brag. Og der blev hun liggende. Hun slog op kapitlet om flyvning, og da hun så advarslen i slutningen af kapitlet, endnu en gang sukkede hun højt. Advarsel. Hop aldrig ned fra noget højt i begyndelsen. Du skal først lære at sætte af fra jorden. Ellers kan det lynhurtigt gå helt galt og gøre utrolig ondt. Tænk dig nu om, du er jo ikke en fugl. Åh, hvor er det dog dumt at have alle de her advarsler i slutningen af kapitlet, mumlede Lisa. Hun bestemte sig at træne videre på slagsmålsteknik i stedet for. For at blive rigtig god til slagsmål, foreslog bogen, at man brugte en boksebold. Lisa kunne ikke rigtig finde en boksebold i mormors hus, men hun havde Bo, den store bamse, og morfars gamle pyjamas. Det burde kunne fungere. Bo var faktisk en lidt hårdere modstander, end Lisa lige havde troet. Vist fik hun nogle træf ind, men samtidig var Bo en mester til modangreb. Knap var det lykkedes hende at ramme ham, før han kom farne med en flyvende højre. Men efter lidt tid kunne Lisa begynde at se et mønster i Bos taktik. Og da hun endelig havde knækket koden, var han let at overvinde. Desuden var han fuldstændig chanceløs mod hendes hoppede rundspark. Hun kunne stadig ikke flyve, og hverken Olga eller Oscar forstod hende. Men da hun senere på aften lagde sig ned for at sove, var hun sikker på, at hun i det mindste havde lært én ting i denne weekend. Nu vidste hun, hvordan man slog som en rigtig superhelt.